som kok, så er vores kartofler af et sindssygt højt kvalitet. Så vi har noget at gøre med noget guld, som vi graver op. Vi vil bare ikke spise det selv af en eller anden mærkelig årsag. Og der er en ting, der fungerer i Danmark, det er, når der kommer nogen udefra og siger, den er god nok, det du har, så vil vi faktisk gerne spise det alligevel. Jeg har gået sådan og tænkt på, hvordan får man egentlig kartoflen frem igen? Hvordan får vi kartoflen i danske køkkener igen? Hvordan får vi nogen generation til at elske kartoflen? Der er jo en snak om, at man ikke gider pille dem, og de bliver for besværligt, og så er der bliver svenske mennesker, der køber kartofler på glas, hvilket jeg synes, vi skal have afstraffning på. Jeg har møde den 5. maj, der har jeg møde med Lars Løkke og et par andre ministerer om, at vi simpelthen laver en ny lovgivning omkring kartoflen. Mit første forslag, det bliver selvfølgelig landsforvisning, hvis man kommer med udtalelsen om, at man ikke gider pille kartoflen.